Nu kan man genoptræne efter sygdom hjemme i stuen, samtidig med, at en fysioterapeut følger med i, at man gør det rigtigt. Et firma i Esbjerg har gjort genoptræning højteknologisk. Opfindelsen har givet dem en pris i USA, og nu skal ideen markedsføres over hele verden. Goddag. Her er dagens træning. Det er tirsdag formiddag på døgnrehabiliteringscentret i Esbjerg. Jens Thorleif Thorsen er i gang med at genoptræne sin balanceevne. I det 21. århundrede foregår det med sådan et program. Rejs dig op. Du skal nu selv udføre øvelsen. Hvad er din umiddelbare reaktion på det? Super duper. Programmet hedder Virtuel Genoptræning. Det er udviklet af det Esbjerg-baserede firma Welfare Denmark i samarbejde med Esbjerg Kommune. En terapeut fra kommunen har på sin computer sammensat en træningsplan til Jens Thorleif Thorsen. Og så fortæller programmet, hvilke øvelser han skal lave, hvornår. Øvelsen er udført. Der er mange, der bliver rigtig glade for det, og synes, det hjælper dem i hverdagen til at vedligeholde muskelstyrke og i sidste ende funktionsevnen. Sid med lidt spredte ben og ret ryggen hele tiden. Virtuel genoptræning er ikke kun et hit i Esbjerg. Den 3. marts vandt Welfare Denmark og Esbjerg Kommune Microsofts innovationspris for sundheds-IT. Så kan vi også overrække den her. I dag blev det markeret på Esbjerg Rådhus, kort tid efter firmaet var vendt hjem med prisen fra USA. Det var jo surrealistisk at sidde med topfolkene i Microsoft. Borgerne har mulighed for at låne systemet med hjem, så de ikke nødvendigvis skal møde op på sygehuset til genoptræning. Vi ved, at der kommer mindre overgange, der bliver færre hænder, der skal servicere en stadig større ældre befolkning. Og der kan man sige, at jo mere teknologi vi kan lægge ind i det her, som gør folk selvhjulpende, og måske også bevare en højere grad af værdighed ved at hjælpe sig selv, desto bedre er det. Innovationsprisen betyder, at Microsoft nu vil markedsføre konceptet over hele verden, og Jens Thorleif Thorsen vil også anbefale systemet til andre. Det var en god idé for hele landet. Ja. For uden Esbjerg bliver virtuel genoptræning blandt andet også brugt i Varde, Aabenraa og Tønder.